Jeg er kommet til Glostrup Stadion. Det er lørdag den 24. oktober. Og det var så her i Glostrup Stadion her, at vi skal til Glostrup Kulturnat. Og Glostrup Sangforening skal vi stoppe. Det er jo ikke fordi, at det er alt for godt besøgt. Men jeg vil prøve at gå indenfor og se, hvad der sker. Vi har her Glostrup Byorkester. Mit navn er Peter, og jeg er trommeslager. Og jeg har fået lov til at prøve at orkestrere et i udgangspunktet sådan lidt halvvanvittigt eksperiment, nemlig at se, om vi kunne gøre den her koncert i aften interaktiv. På den måde, at nu vil jeg op på det her i aften. Unger, kan I også høre, hvad jeg siger dernede? Det er fantastisk. Kom lidt tættere på. Kom lidt tættere på. Godt, fordi nu skal vi så småt i gang. Det første, der skal ske, Touch!
tilskuerrækken. Prøv en gang at vende dig om, så lige skal du godt. Vi prøver.